Er den fin varme? Nu er Bertram 12 uger, 13,3 kilo og glad for at lege med sin flaske. Ja, tænd så. Ja, den siger måske ikke så meget mere. Men den er stadig sjov. Hvad så, Bamse? Ja, kom så. Kom så det. Hvad er det for en lyd? Får man flere kugler i sin flaske? Hvad er det? Nu gider han jo knap nok at lege med den, og han bliver propfodret. Ja, så kan du tage flasken. Giv den en ordentlig en på goddagen. Se så. God. Se, hvad er det? Nej. Vores kaffe kan du ikke lide. Kaffen skal du heller ikke have. Så ligger flasken bare der, så blev den løg ødelagt. Nej, han kan da spise det der i flasken. Har du så ikke fanget den bamsemand, der er mad i? Basse, her, se. Der er mad i flasken. Kan du ikke lide? Kom der noget ud? Er du lidt forvirret?